Er den mest dårlige til at komme op om morgenen. Det siger min mor. I hvert fald. Det er så kedeligt at skulle så tidligt op, når man er dødtræt og bare skal op i skole. I dag gik alt som der plejer. Efter morgenmaden og alt det kørte jeg på cykel i skolen. Det tager 5 minutter. De første to timer var 2 langtrukne sløjtimer. Jeg forstår ikke, at nogen synes, at sløjd er sjovt. De næste 4 timer forløb ganske normalt med prøver, diktater og regnestikker. I engelsk skulle vi have et rollespil på engelsk. Vi lavede et lille rollespil, hvor jeg skulle være en teenager, som ikke går og lave lektier. Det er faktisk sjovt at lave et rollespil på et andet sprog.